Ja, men her der står vi med Cyberguns. Det er en Colt MK4. Altså en Colt Mark 4. Det er en manuel pistol med lidt ekstra udstyr. Den skyder 163 meter i sekundet. Den skyder cirka 20 meter langt. Der kan være 14 kugler i magasinet. Det er et lille begyndersæt, så det er ikke til den professionelle udøver. Der er en lille instruktion. Sørg for at læse den. I kassen, der er skyderen. Så er der en lyddæmper med. Med metalgevind, som man skruer fast ud i enden. Giver en rigtig flot effekt. Ser godt ud. Så er der magasinet med plads til de 14 kugler. Og så er der et sigte på toppen. Det er det samme som et dot-sigte, men der er ikke lys i. Så det er til pynt, og det glider let på plads. Alt i alt så har du et sæt med en skyder, der ser pænt ud. Når man skal have kugler i sit magasin, så er det en god idé at finde sig en speedloader. Så trykker man meget hurtigt kuglerne i. Magasinet op i, til det siger klik. Man tager ladegreb og trykker af. Det er ikke den skyder, der skyder allerhårdest, men den ser altså godt ud. Rigtig godt. Så en meget flot skyder til en billig